Lotte. Jeg hedder Leante, og jeg vil vise dig, hvordan du kan gøre dit liv lidt mere fabelagtigt. Som Violetta-fan elsker jeg mode og musik, men jeg kan også godt lide at lave ting, så det skal vi også snakke lidt om. Ja, det er sommer, og jeg elsker det. Der findes ikke noget bedre end at hygge sig i solen, hvad end det er på stranden eller hjemme i haven. For at sikre mig, at jeg får det allerbedste ud af en sommerdag, vil jeg helst være velforberedt. Og det betyder, at man skal have alle de rigtige ting med i tasken. Her er en lille guide, der viser, hvad jeg tager med. Først og fremmest solcreme. Det er vigtigt at passe på, at man ikke bliver forbrændt, når man er ude i solen. Jo lysere din hud er, jo højere solfaktor skal du bruge. Jeg tager altid en flaske vand med mig. Det er vigtigt at få væske nok, så man ikke får hovedpine og kan holde energien ordentligt oppe. Jeg bruger sådan en sportsflaske her, fordi de er både sjove og farverige. Og så slipper man for at købe en plastikflaske i en butik, som skal returneres bagefter. Og så er de miljøvenlige. Jeg elsker at læse. Især når jeg skal slappe af i solen, så tager jeg altid lige et par blade og nogle bøger med. Lige ned i tasken. Og så et håndklæde. Og solbriller. Så er jeg klar til at tage på stranden. Det er, hvad jeg har i min taske. Hvad har du i din? Er der noget, jeg har glemt? Gå ind på vores Violetta-blog og fortæl os om det. Har du set min seje Violetta-taske forresten? Jeg har faktisk selv lavet den. Jeg skal vise dig, hvordan du kan lave din egen her på bloggen en dag. Men nu har jeg et dejligt tip til en skøn sommersmoothie, som du kan lave, hvis du er lidt sulten eller har lyst til noget lækkert. Jeg tror, du vil kunne lide den, for det er en variant af Violettas yndlingsdrik. En appelsin- og jordbær-smoothie. Okay, det her skal du bruge for at lave den. Jordbær, appelsin, lidt græsk yoghurt, isklumper og lidt honning. Du skal også bruge en blender, så bed en voksen om hjælp. Først putter du 8 store jordbær ned i blenderen. Så tager du saften fra en halv appelsin, lidt græsk yoghurt og nogle isklumper. Hvis man ikke kan komme isklumper i din blender, så putter du dem bare i bagefter. Hvis du vil have smoothien sødere endnu, så kommer du lidt honning i. Så blender du det i 1 minut. Og voila! En lækker drik, du kan hælde i et flot glas og nyde i solen. Den er også sund, og så kan den afkøle dig lidt på en varm dag. Det var da ret nemt, ikke også? Husk at spørge en voksen om hjælp med blenderen. Hvad vil du komme i din smoothie? Du kan jo være lige så kreativ, som du vil. Gå ind på vores Violetta-blog og fortæl, hvad du bedst kan lide. Det var alt fra mig for i dag, men følg med og få flere sjove tips til en skøn Violetta-sommer.